Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Skechers. Her har vi fat i en super fed sko fra deres serie Go Run Ride, som er en træningssko, som kan bruges til både at træne i og løbe i. Den er lavet med de her specielt lave såler, som er meget, meget lette. Den vejer faktisk kun 196 gram. Og når man lander med den her, hvis man er ude at løbe eller gå, så lander man på midtfoden og bliver skubbet frem. Så man lander aldrig nogensinde på sin hæl og skåner derfor både knæ, ryg og led. Så super lækker at løbe i. Den er meget fleksibel, både i sålerne frem og tilbage her. Men selvom den er så fleksibel, så har nogle stabilisatorzoner her. Alle de sorte her går ned og griber fat i underlaget, så man står godt stabilt fast. Super stødabsorbering hele vejen hen. Farven, jamen, super fed, gul. Gode detaljer med sorte snørebånd og de sorte ting på skoen. Har man lyst til at lave den endnu mere gul, så medfølger der neongul snørebånd, så sætter man bare dem i. Skoen rummer godt i bredden, men er lidt lille i længden. Der er aftagelige indlægssåler indeni, så man lige kan tage op og lufte indimellem. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.